Nu er det AGF, og nu er det Horsens, der er på scenen. AGF sidder til venstre. Det er Lars Prime Turbo, går han hans navn under. Og til højre, der har vi den gode Ralle, Rasmus Petersen fra Horsens. Prime Turbo, den ros, hvis man kunne se det samlet. Et samlet udtryk, lidt ligesom det har været tilfældet med FCK for eksempel. Ja. Tilfældet med Brøndby. Og se, at ja, gør han her selv. Åh, god start. Så bliver den klasket over et langt hjørne med venstreskøjten. I er faktisk i en rød timet, men det er jo så ligegyldigt, når den sidder deroppe. Bum. Ja, den når han ikke at se derinde. Nej. Så jeg synes også, han har været sådan i så meget kontrol, som man nu kan forvente at være mod en god spiller som Ralle. Så er venstrebenet her fra Mohamed Salah. Den bliver kørt. Hold op. Den kører kørt langt udefra, og man sidder egentlig og venter på det. Kunne han ikke? Man kunne måske godt have reageret med keeperen. Ja, jeg forventer i hvert fald en finesse der, og der er han ugens hold 89. Og nu kommer han igen. I morgen, det nye hold kommer, og så bliver han drejet lidt på igen. Sådan her. Og så skruer den pænt udenom. Ja, han kan ikke nå den anden. Pato her. Ja, det er ikke, vi ser ham. Ja, kommer op her, Pato, helt hurtigt. Og så svarer man igen. Derfor er Pato så god. Ikke? Kommer han flyvende. Indlæg. Pato stiger til værs. Og så er der kyst til Aarhus. Og Pato. Nej, han prøver derinde. Han kan ikke nå den. Ja. Mares, han er her. Så er der lige regnet på det, udover Emil Højbjerg, der selvfølgelig vandt et eller andet sted tysk mesterskab på Bayern, når han spiller så meget. Skal tilbage til Michael Schönberg. Kom op, Werner! Kom op, Werner, nemlig! Det er vigtigt. Ud af det blå på et indlæg. Åh, Werner. Andet indlæg i den her kamp. Det er så vigtigt, den mand. Werner stiger til værs. Ja, han er også godt tilfreds, Prime Tube. Det kan jeg godt forstå. Det giver virkelig en god pude, det her for Niklas. Og prøv at se tiden. Ja. Der stod 2 minutter. Det er så vigtigt, men de fik 93. Åh, han springer højt op. Han er glad for sine spillere. Ja, det han har et meget godt forhold til dem. Prime Turbo, kan man lige høre. Så var der en god spillende træner. Ja, det er rigtigt. Han omfavner sine spillere. Sådan der. Og med en overtidsscoring, så bliver det altså en sejr til AGF. Og så bliver det meget svært for Ligien at skulle ud og hente en 3-1'er mod Neller. Kamp nummer 2 er så småt ved at gøre klar. Spillerne er på vej på banen. Altså de virtuelle, de to her, de sidder her allerede. Neller til højre. Liggen til venstre. Det er måske noget, de... Lad os se. En god start her. Nej, ellers særligt. Det der typiske, når vi nu er inde på det med AGF-spil, hvor de bare spiller bolden rundt på modstanderens halvdel. Neymar med højre benet. Så er den timet. Og most helt op i hjørnet. Masser af plads og masser af tid til det. Måske så meget, at Neller bliver tvivl om, og det bliver den her finesseafslutning, eller om den kommer i det lange. Ja. Så han får ikke rigtig flyttet rundt på keeperen. Nej, jeg ventede faktisk også på en aflevering, så han snyder også mig. Det er virkelig godt. Og straffer jo i den grad Niklas. Meget godt understreget, det vi lige snakkede om. Ja, nemlig. Ja, det er rigtigt, hvis du vil have den der fejltrin. Første plads. Og når man ligger deroppe, så vil man selvfølgelig give det. Jeg ved godt, den er måske irrelevant i forhold til... Her står det der! Timer, så skete det! Og der gik ikke en hel kamp. Der gik hvad? 27 minutter? 2-0 lige nu. Pointen i Horsenslejren. Og så kan han godt være tilfreds. 29 minutter, sorry. Og så er det en torpedoafslutning, det må jeg gerne kalde det. Ja. Når vi sidder herinde, det ved folk, at det er bum. Og så er også hjernet en anden gang. Ja. Stærkt. Og Michael for den tilskyld. Ja, Michael også. Ja, men jeg tror også, vi bliver enige om ind på den anden stream, at det må være Michael Laudrup, der har snuppet den. Timer helt forkert. Vi sidder og man tænker, at den bliver endelig ikke farlig, fordi vi kan se, at forsvaren er foran derinde. Ja, jeg sidder og kigger på bagrummet i stedet for. Og så ved jeg da ikke, hvad der sker, og han går helt galt af den midterforsvaren derinde. Og så rammer den altså Neymar. Hvad siger her? Her den er mister han bliver skubbet lidt måske? Og vi er på det lidt før, at de er så gode til. Lige så snart de bliver lidt presset, så laver de lige den der lille rulle væk, og så har de altså en til et andet sekund mere at reagere på, og det er altså meget i 4! Nej! Hvad er det, der sker? Så bliver den, og vi har lige snakket om den time i finesse, den er de drosset lidt på, men det har de da glemt at fortælle Ligien. Salahs venstre ben. Den bliver smurt op i hjørnet. Det er ude for buen fra feltet af. Det er et lystynmål, det der, men det er så kommet fra modstanderen. Ja, yderside var det. Og så kan det godt give en kasse mere, nej. Når jeg får samlet op. Og hold da op. For en sejr.
Ja, det er helt vildt. Meget flotte ligge, meget flotte Horsens. Og sætte førerholdet på plads på den måde her.